Hos Durbicon er vi kommet langt i udviklingen inden for genanvendelse af bituminøse tagmembraner. I mange år har vi været en inspiration for andre i feltet for bæredygtig udvikling, og vi fortsætter med at innovere takket være vores viden og ekspertise. Det beviser vi endnu en gang med vores nye teknologi. Klassiske tagmembraner bruger råmaterialer fra kilder, der kan udtømmes. Igennem årene har vi udviklet og optimeret vores industrialiserede proces, hvor en del af det jomfruelige bitumen bliver erstattet af genanvendte gamle membraner. På den måde reduceres miljøpåvirkningen fra brug af råmaterialer, hvilket dermed bidrager til en cirkulær økonomi. Men nu går vi endnu længere. Genanvendte membraner er ikke længere tilføjet som en del af vores bitumenblanding. De er den eneste kilde til bitumen. Vi udtømmer ikke længere planetens ressourcer, men udvinder værdifulde råmaterialer fra byernes tage. Det gør os til den første producent af bitumenmembraner, som har udviklet en ny teknologi, der ikke bruger noget som helst jomfruelig bitumen. Vi lukker ikke længere bare kredsløbet, men vi gør uendelig genanvendelse af bituminøse tagmembraner muligt. Oplev verdens første bitumenblanding uden jomfruelig bitumen.